jeg sad i Helsingør, der var noget til at spille med hans ører her sidst, i de her snære ham der, som lidt ældre ham der, så han blev ja, ja. Husk. Nej, han hører det. Hey, Jørgen. Gang nu, kom nu. Thank you.
sætter vi fuld. Det sværeste, det halvhøje i forhånd. Se, der er nu 4 gange skæft, så spiller jeg.
Det går inte. Det er det farligste, der skal ske. Så jeg slår hårdt til bolden. Ja. Kom også, helt vejen.